Evnen til hurtigt at genkende nonverbale signaler i felten er hjørnestenen i effektiv adfærd i ekstreme møder. Moderne politi-dashcams indfanger hvert eneste mikroøjeblik af interaktion, hvilket giver analytikerne mulighed for at opbygge præcise adfærdsmodeller. Denne gennemgang undersøger et sæt orale indikatorer indfanget af kropskameraer og deres praktiske implikationer for specialister i gadeoverlevelse. Fokus på den orale region afslører skjulte motiver, modstandsniveauer og potentielle trusler. Præcis afkodning af disse signaler giver operationel personale og civile mulighed for at træffe informerede beslutninger i realtid. Hundredvis af timers optagelser fra politiets kropskameraer, herunder segmenter fra anholdelser, undersøgelser af gerningssteder og rutinemæssige patruljeafhøringer, blev brugt til at konstruere den analytiske ramme. Hver videobillede blev synkroniseret med lydsporet, hvilket muliggjorde sammenligning af ansigtsudtryk med verbale ytringer. Vurderingen blev udført på en treniveauskala: grundlæggende niveau, observation af statisk læbeposition, mellemniveau, dynamiske læbeændringer som svar på spørgsmål og avanceret niveau, korrelation med andre kanalsignaler, såsom øjenkontakt og kropsholdning. Dataene blev krydsrefereret med uafhængige retsmedicinske eksperter for validering. Når målet for et angreb viser en naturlig, fuld og spændingsfri læbesammentrækning, indikerer det selvtillid og mangel på skjult aggression. På sådanne billeder fremstår munden blødt afrundet, og musklerne omkring munden virker passive. En analytiker kan klassificere dette billede som en indikator for lav trussel, der giver mulighed for dialog uden at ty til tvangsforanstaltninger. Konteksten skal dog tages i betragtning. Under øget ydre pres kan selv afslappede læber skjule en indre parathed til hurtig handling. Et skarpt tryk med læberne mod tænderne, der danner en tynd vandret linje, indikerer skjult uenighed og en intention om at tilbageholde information. Kameraoptagelser opfanger ofte sådanne mikrosignaler, før personen begynder at afvise svar eller skifte emne. Kombineret med en hævet stemme og et fast blik indikerer dette billede en øget sandsynlighed for konfliktoptrapning. Operatøren rådes til at holde afstand og forberede taktiske muligheder, herunder brug af verbal distraktion. Når man forsøger at skjule en del af mundhulen, hvor læberne delvist eller helt dækker tænderne, observeres en karakteristisk handling af selvkontrol. Denne gestus ledsages ofte af øget spænding i nakkemusklerne og en stigning i vejrtrækningsfrekvensen. I politiets videooptagelser gik sådanne scener forud for forsøg på at skjule genstande i lommer eller ændre kropsstilling. Analytikernes konklusion: målet for et angreb er i denne tilstand forberedt på skjult handling, og deres sårbarhed øges, hvis der ikke tilbydes en sikker kanal for dialog. Et let bid i underlæben er en mikrobevægelse, der kan fortolkes som usikkerhed eller mild angst. I felten optræder dette signal ofte, når forsøgspersonen vurderer risikoen for yderligere interaktion. En let hovedforskydning observeres også, hvilket indikerer et forsøg på at reducere øjenkontakt. Analytikernes vurdering bør tage højde for en mulig parathed til hurtig handling, især hvis optagelserne viser forsøgspersonen forberede sig på at løbe. Hvis man kun løfter den ene mundvig, skaber det et ensidigt smil, som tydeligt kommunikerer foragt eller trodsighed. Videooptagelser af sådanne billeder viser offeret forsøge at demonstrere dominans over politibetjenten. Den følelsesmæssige tone i dette signal forstærkes af direkte øjenkontakt og spændte skuldre. Analytikerne rådes til at betragte et asymmetrisk smil som en potentiel forløber for aggressiv adfærd, der kræver en parathed til at bruge defensive foranstaltninger. Når læbevierne trækkes nedad, observeres et fald i muskeltonus, hvilket normalt er forbundet med en følelsesmæssig nedtur, frustration eller skjult træthed. I kameraoptagelser ledsages sådanne ansigtsudtryk ofte af langsomme bevægelser og en nedsat talehastighed. Denne kombination af tegn indikerer et reduceret trusselsniveau, men når det kombineres med andre indikatorer, såsom krydsede arme, kan det indikere en skjult beredskab til skjult modstand. Operatøren bør forblive årvågen og kontrollere for yderligere tegn. Synlig sammenbidning af tænderne mod tandkødet, samt en fikseret position af underkæben, er markører for latent vrede og en parathed til en fysisk reaktion. I politiets bodycam-optagelser ledsages sådanne scener ofte af hurtige håndbevægelser mod taljen eller bæltet. Den analytiske konklusion: målet for angrebet er i dette tilfælde kæmp eller flugt, tilstand, og deres sårbarhed øges, medmindre den potentielle trussel neutraliseres omgående. Det anbefales at opretholde øjenkontakt og forberede en taktisk intervention. En pludselig hånd-til-mund-gest indikerer et forsøg på at skjule en reaktion, hvad enten det er chok,
overraskelse eller et forsøg på at undertrykke en falsk bemærkning. I kameraoptagelser går sådanne gestus ofte forud for en nonverbal afvisning af at forklare. Dette signal forstærkes ved at observere øjnene, som kan afvende deres blik. Analytikerens konklusion: målet for angrebet forsøger at kontrollere information, og deres sårbarhed øges, hvis de tilbydes et alternativt kommunikationsmiddel. Ved forhøjet stressniveauer kan spytproduktionen aftage, hvilket forårsager mundtørhed. Som reaktion slikker forsøgspersonen ofte sine læber i et forsøg på at genoprette fugtigheden. I videooptagelser er disse handlinger ofte ledsaget af rysten i læberne og en ændring i stemmeleje. Dette indikerer et højt niveau af indre spænding og en potentiel parathed til hurtige reaktioner. Operatøren rådes til at bruge beroligende spørgsmål for at reducere angst. En lille fremspringning af tungen mellem tænderne indikerer et øget koncentrationsniveau, ofte forbundet med komplekse motoriske opgaver. I politiets videooptagelser vises dette signal, når målet forsøger at løse et problem, der involverer åbning af låse eller hemmelig flytning af genstande. Hvis denne gestus ledsages af hurtige håndbevægelser, bør analytikerne betragte det som en indikator for parathed til hemmelig handling, der kræver tilsyn fra politiet. At berøre hagen med hånden indikerer ofte analytisk tænkning og strategisk beslutningstagning. I videooptagelser optages sådanne billeder under pauser mellem linjer, når subjektet overvejer sine næste skridt. Håndbevægelser kan bremse samtalen, hvilket indikerer en intern beslutningsproces. Analytikerne bør betragte dette signal som et tegn på øget kognitiv belastning, hvilket øger sandsynligheden for fremtidig fejlagtig adfærd. For fuldt ud at kunne vurdere adfærden hos målet for et angreb er det nødvendigt at korrelere orale signaler med observationer af øjenkontakt, kropsholdning og håndbevægelser. For eksempel øger kombinationen af læbepresning og et ensidigt smil med et direkte, fikseret blik sandsynligheden for en aggressiv reaktion. Samtidig indikerer afslappede læber, ledsaget af en åben kropsholdning og et blødt blik, et lavt trusselsniveau. Denne flerkanalstilgang muliggør konstruktionen af en mere pålidelig adfærdsmodel i realtid. Når man observerer et mål gennem et politikamera, er det første skridt at optage forsøgspersonens mundfunktion. Hvis der registreres tegn på afslapning, kan operatøren fortsætte samtalen uden at ty til tvangsforanstaltninger. Hvis der registreres læbekompression, tilbagetrækning eller kæbespænding, kræves der overvågenhed for øjeblikkelig handling, herunder muligheden for at bruge fysisk tvang. Hvis der observeres et asymmetrisk smil eller en hånd løftet til munden, skal man være opmærksom på mulig bedrag eller et forsøg på at skjule information. At slikke læberne og stikke tungen ud indikerer et højt niveau af indre stress, der kræver trykaflastning gennem verbale teknikker. Hvis nogle af disse signaler observeres, skal analytikeren sammenligne dem med kropsholdning og blikretning for at undgå fejlfortolkninger. I en virkelig situation kan operatøren desuden bruge taktil kontakt, såsom en let berøring på skulderen, til at teste reaktionen på fysisk stimulering. Hvis en sådan kontakt øjeblikkeligt blødgør læbespændingen eller reducerer kraften i tykkemusklerne, kan dette indikere en parathed til deeskalering. Men hvis reaktionen udtrykkes som øget sammenbidning af tænderne, bør situationen betragtes som en eskalering af truslen. Hvert mundtligt signal indeholder information om målets aktuelle sårbarhed. Hvis flere tegn indikerer et højt niveau af intern spænding, kan analytikeren klassificere sårbarheden som forhøjet, hvilket kræver yderligere overvågningsforanstaltninger. Hvis der ikke er modstridende tegn, betragtes sårbarheden som lav. Operatøren kan fokusere på at indsamle information uden at ty til tvangsmetoder. Lysforhold, vejrfaktorer og støjniveauer påvirker opfattelsen af orale signaler. I dårlig belysning kan et kamera muligvis ikke opfange subtile læbebevægelser, så analytikerne bør stole på større indikatorer, såsom kæbespænding eller håndbevægelse mod munden. I stærk vind eller kulde kan læbeslikning udløses af eksterne faktorer snarere end intern stress. Derfor er det i hvert tilfælde vigtigt at overveje den miljømæssige kontekst for at undgå at overvurdere betydningen af et bestemt signal. Når man arbejder med optagelser fra politiets kropskameraer, skal principperne om fortrolighed og juridisk ansvar overholdes. Analytikerne er forpligtet til udelukkende at bruge de indhentede data til at forbedre effektiviteten af taktiske beslutninger og personaleuddannelse. Enhver forvrængning af signaler med det formål at skabe sensationelle scenarier er uacceptabel, da det underminerer tilliden til den analytiske proces. Orale indikatorer optaget af kropskameraer giver værdifuld information om en persons indre tilstand og deres parathed til handling.
Omhyggelig afkodning af disse signaler, kombineret med overvågning af øjenkontakt, kropsholdning og håndbevægelser muliggør konstruktionen af en omfattende adfærdsmodel i ekstreme situationer. For specialister i gadeoverlevelse er sådanne data et værktøj til at forudse trusler, vurdere sårbarheder og vælge optimale taktikker. Ved at anvende en systematisk tilgang til analyse af politiets videooptagelser, er det muligt at forbedre effektiviteten af reaktioner på potentielle konflikter betydeligt og sikre både operatørers og tilskuers sikkerhed.